robili unboxing Karnetu Plus. Może nie będzie tak dużo mówienia, ale widzowie, uwierzcie, to jest dużo. Si, tylko I need to buy a skin. Muszę kupić skina, chociaż ja nie potrzebuję skina, widzowie. Dobra, widzowie, to ja wchodzę i kupuję... Wir hätten... Jamen. Ellers så køb for Spike. Spike, jeg vil så godt have den her skin til Spike. Sindssygt godt have den. Jeg slukker bare min telefon. Yay, my new skin. Zobaczcie mój nowy skinek. Damn. Så starter vi først med de her. Det er nemmest. Håber jeg vil have flere end 5.000, fordi jeg skulle bruge. Der var en plus. Var der en plus? Ja. Kan du blive forbi den? Nej, jeg samler kun på plus først powerpoints. Der, jeg skal have lidt mere blink. Men man får kun 100 nu. Men får ikke 2.000 mere. Nej, så har jeg brugt. Ja, alligevel. Man får kun det er kun i starten. Okay, skin. Wow! Tager du det på? Ja. Først tager op. Dårligt. Du skal åbne. Ja. Okay. Jeg fik en legendary. No widzowie, to jest chyba skam z tymi self-dropami w tym karnecie. Dobra, może zrobimy tak. Epic, widzowie, lepiej. Rare. Coins. Plus skin! Den er god. Skin er seriøst god. Godzilla. Så alt undtagen credits. Det er for meget gold ved at have. Jeg synes, der er sådan ikke nogen, der har gold. Så meget gold, som jeg har. Jeg vil gerne have plus. Se. 20.000. Hallo. 2.000. Widzowie 20 tysięcy. 5.000. Hvor så kan du få en hype charge. PowerPoints. Ja. Og så kan du få en hype charge. Hvilken måde med hvad? Hvad mener du? Forstår du ikke, når du har fået dem? Det... Widzowie, kto lepszy? Måske Pam. Hun er faktisk god, men Piper, hun er også god. Enig. Har du Gus? Jeg har alle de blå. Ikke Pam, Piper. Det er meget ved. Piper, så får du... Vender du ikke Piper? Jo, jeg har Piper. Nej, du har. Jo, jeg skal bare unlock hende først, når jeg har åbnet de her ting. Hvad mener du? Hvor er alle mine story drops, der skulle være her? Jamen, du får ikke story drops, det er jo... Jo. Man får kun story drops under. Jo. Se, der er 1 dag tilbage, så hvis du købte den i går, så... Når i morgen kommer der en ny serie, jeg glæder mig faktisk. Jeg glemte det her. Ja, hvad er egentlig det der?
gør det. Så du hedder bare gorilla eller hvad? Nej, her under vil jeg have Godzilla. Så du kan se, at jeg har den der plus. Jeg var lige bare vel. Plussen mod Godzillaen. Okay, nu åbner jeg alt. De her. Først, anden, tredje, fjerde. Jeg glemte. Jeg griner bare med du. Jeg har Og Piper! jeg har 2 Pipers. Legendary. Jeg skal ikke tænke. Tænk. Pisp. Nej, den skal ikke tage de 2. Sandy er god, men Amber. Det tager bare lang tid at få den. jeg ved det. Nemlig jeg har Legendary. Alle vil have en Legendary. Amber i hvert fald. Jeg vil have startet med at tage Spike. Ja, det har jeg. Jeg vil starte med at Og tage... Skin. Hvis jeg ikke havde... Hvis jeg var dig, ville jeg have taget Leon. Og så Crow. Og så Sandy og Amber. Det ville være bagefter. Okay. Det er spidser ved til det, måske så godt. Og nu skal du ikke trykke. Jeg tænkte på, at jeg vil tage Ash. Eller Sam. Eller Mindy. Eller Ash, Lorian og Lori. Eller Mandy. Maisie, mener jeg. Ikke vælge Lori. Eller, hvad hedder han nu? Grom. Eller Bibi. Vælge Bibi. Den er god. Eller, så inden for mange mangler jeg. Jeg mangler en masse. Men ved at jeg vil have 1000 her. For det hjælper mig med at få Amber. Meget. At her står der 1321. Vil det være bedre, at jeg får 1000 credits, eller at jeg får en eller anden af de her? 1000 credits. Ja, det plejer jeg, men... Måske. Og næste Legendaries, det vil være Leon, så skal jeg ikke med. Ja. Og Leon er god. Nej, jeg kan ikke lide Leon så meget. Det er bare hvis du får den. Jeg kan godt lide Leon. Og her skal jeg tage Max. Bam, hvis jeg bare havde så meget. Bam. Du mangler faktisk ikke. Jeg får plussen. Okay, så skal jeg lige se, om jeg vil have måske den her. Fordi jeg alligevel ikke sådan... Okay, Grom, han er sindssyg, hvis det skal være seriøst. Ash er jeg ikke vant til. Jeg kan ikke lide Ash. Du sagde, du ville have den. Måske ikke den der. Hvorfor? Se. Det er skrald. Hvad skal du... Jeg vælger det senere. Widzowie. No, zadymiarz. Piper padła. Så broke var en kø. Pa.